I rækken af såkaldte etniske smagninger med øl fra et specifikt land, har jeg for en gang skyld bevæget mig uden for Europa. Rent tilfældigt var jeg på tur i Vietnam i starten af 2018, og øl var en fjern tanke i den forbindelse. Der var meget andet at se på, men sandelig om ikke Matthews, han dumpede ind på et lille bryggeri og udskænkningssted og oplevede fabelagtige dråber. Dråber, der røg ind faktisk på hans top 10 liste over de bedste øl, jeg har smagt i min tilværelse. Og det gjorde jo så, at interessen var vakt, og så blev det til et par besøg mere. Og det har udmøntet sig i her foråret 2019, at vi prøver at se, om ikke vi kan køre nogle vietnamesiske smagninger. Og der vil i hvert fald være dråber, som menig man aldrig nogensinde har hørt om, end siger smagt. Så håber du kunne tænke dig at komme forbi og smage lidt gul passionsfrugt blandet op i øl og andre lækkerier.